God aften og velkommen. Har I det godt? Ja! Kan I mærke, at der er noget galt? Ja! Der er altid noget galt. Kan I mærke, hvad det er, der er galt? Ja! Danmark er alene hjemme. Statsministeren, den nye, vi har fået her, han er på vej til New York. Den anden statsminister, den gamle statsminister, han er i Bruxelles. Den tredje statsminister, den rigtige statsminister, hende har vi heldigvis herhjemme endnu. Men i denne weekend, der holder hun landsmøde i Herning. Fra Herning, der forsvarer Dansk Folkeparti altså i denne weekend den vestlige civilisation. Der var optaget i Rom. Det var noget med paven eller et eller andet, og så blev det altså Herning. Dansk Folkeparti, de har det hele. De har deres egne præster, de har deres egen kulturminister. De har deres egen assistent, der sådan hjælper med løbende småting og sådan noget. Han hedder Lars Løkke Rasmussen. Og så får de også nu, har de offentliggjort i forbindelse med landsmødet, deres egen hvad? Kom nu! Deres egen Marianne Jelved. Deres egen hvad for noget? De vil have en burkalov, nej heller ikke. De vil have deres egen klimakonference. Ja, nå ja. Og det er derfor, I har Danmarks Radio til at udfylde hullerne i dybest set i nyhedsstrømmen. Har I hørt? Det er simpelthen FN, det er ikke godt nok for Pia Kjærsgaard. Hun vil indkalde til en alternativ klimakonference. Det betyder, at alle dem, som ingen kan lide, og som ingen tror på, de kommer, de slår sig løs. De siger alt, hvad der falder dem ind. Det kan være, det bliver en succes. Det kan være, det bliver det samme koncept, det fungerede for Dansk Folkeparti. Og de har fat i noget. Bare fordi, at man som klimaforsker ikke er en del af den der såkaldte videnskab, det betyder jo ikke, at man ikke har noget at bidrage med. Altså, det er fint med alt det der viden, ikke? Men der skal være lidt balance, egentlig. Jeg tror, vi alle sammen indimellem trænger til en lille pause, hvor vi kan rense hjernen med sådan 5 minutters totalt nonsens. Og nonsens, det laver ikke sig selv. Der er fakta, der skal benægtes. Der er anklager, der skal formuleres. Jeg kan mærke, I er skeptiske. Men det er rigtigt nok, og det er rigtigt nok, og her har Dansk Folkeparti ret. Meget af det, der starter som totalt vrøvl, det ender med at blive almen viden. Det er sådan videnskabshistorien ud. Er det ikke rigtigt? Ja, rigtigt. Dansk Folkeparti har ret. Tænk på Isaac Newton. Eminent fysiker. Han lå under et træ. Han fik et æble i hovedet. Han tænkte, hvor kommer det fra? Sådan opdagede han tyngdelov. Dansk Folkeparti lå under et træ, fik et æble i hovedet. De tænkte, hvor kommer det fra? Der er nok nogle muslimer, der har smidt det. Og det er ikke... Man kan ikke vide, det er let nok bagefter at sidde og se, men det er sådan videnskabshistorien kører. Og apropos, ifølge nye bog drev Anja Andersen håndboldklubben Slagelse som hvad? Ja, det er rigtigt. Der er en kritiker, der har været ude at sige, Anja, det hun gjorde i Slagelse, der hun drev håndboldklubben Slagelse, som om det var en religiøs sekt. Det er fandme en unfair anklage. Det er altså urimeligt. Man kan sige meget om Scientology, men de tvinger sgu ikke nogen til at spille kvindehåndbold. Helt ærligt.